Jyske. Wow. Hvad gør du med det? Har vi bager her? Ja. Ja, lad bare bakken hvile der. Har du de der 2 glas? Og så hælder vi sgu lige det første af i glasset. Og sådan på, at det ikke kommer ud. Det kommer lige så rendende der. Det løber af sig selv, kan man sige. Dukker også, eller hvad det er. Libanske tider. Hvor længe er det siden, du blev tur? Nå, vi kan jo hjælpe lidt til med sprøjten her. Så går det hurtigt, ja. Hvor meget blev der tømt sidst? 400 ml sidste gang, sagde du. Første gang 360, og anden gang 400. Ja. Gjorde du ikke tømme op i den der? Jo. Det er 2 gange 60 her. Plus det, der ligger i banen. Vi fik fyldt sådan en balle her sidste gang. Det er ikke noget, det strammer, ikke? Ja, det. Du ringer også i går, det var en ring i går, ikke? Jo, det var jeg. Ja, men du kan godt huske det. Det var godt. Plus det løbe. Det er nu ligesom om det slapper lidt mere af, ikke? Ja. Skal vi gå efter rekorden? Foreløbig, så kører det jo fint. Det begynder ikke at blive lidt rødt nu. Ja, jeg kan godt komme lidt til sidst. Ja. Når irritationen er voldsom nok, så bliver det sådan en lidt hemorrhagisk irritation her. 63. Og det er måske ikke meget længere. Tilbage så med 400. 93, 400 igen. Det er så volumen på mit knæ. 93, så det er der, hvor meget det er. $410. Vi får den. 410. Og
så det der. Ja. Det.